Så så skal I skal lede efter Atlantic Airways. Der er noget der. Self-service backdrop. Det ser rigtigt ud. Så skal vi så til afgang. Peter, han er den fornuftige. Ellers kan du ikke komme ind. To timer. Cirka. To timer. Ja. Det er meget hurtigere end to. Jeg kan godt huske, der var. Nå, men vi skal jo ikke have noget her nu. Der dufter i hvert fald af parfume her. Sådan der. Hey, så er vi samlet alle sammen. Og klar til tur. Okay. Til at spænde tunet sikta bedre, feste spændet og stramme stroppen. Til at løse tunet, lyft du over første spændene. Vi melder tunet til at flere udbundene med tunet sida. Fette lufttørstikker bindene, dækta sur endes masker lukken i pivetunet. Det er fast, and the window shade is open. The seat back must be in an upright position, the armrest must be lowered, and the table in front of you must be secured. We are now ready for takeoff, and we wish you a pleasant flight. Alle bilerne her er næsten fuldt i mærke. Også den måde, som vi snakker.
også tænke på. Yay! Hvad lukker du til? Ja. Kan I